Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag skal vi spille endnu en turnering, men lige nu er vi simpelthen landet i Oslo, og det er ret diset, må man sige. Det er lidt tåget. Vi ser lidt træt ud, fordi vi kom lidt sent op, og vi havde ret travlt for at nå at komme ud, inden de lukkede dørene. Så lige nu har vi ingen idéer, absolut ingen idéer, hvad vi kan finde. Vi har ikke fået morgenmad endnu, fordi som sagt, vi skulle skynde os ud. Og altså, I kan lige prøve at se lidt her, men det her det er det eneste, vi kan se, og vi er gået sådan... På kortet, så viste det i hvert fald, at det her byen begynder. Så lige nu skal vi i hvert fald finde ud af, hvor vi kan spise og sådan nogle ting. Og så hvor vi skal bruge hele vores dag, ikke Rasmus? Jo. Så lad os komme ud af. Så venner, så sidder vi simpelthen lige og får en kop kaffe og morgenmad. Det var det første, vi fandt. Det hedder et eller andet svensk, rigtig sådan rigtig svensk navn. Selvom vi er i Norge. En rigtig norsk navn. Så vi får lidt at spise og lige en kop kaffe, og så finder vi simpelthen ud af, hvad vi efterfølgende skal. Vi aner ikke, hvad vi overhovedet kan, og det ser sådan ret dystert ud i forhold til, hvad man har regnet med. Ej, det gør det, men det skal nok blive hyggeligt. Så venner, så vi simpelthen fået noget at spise, som sagt, og lige nu så går vi bare og leder efter eventuelle butikker og bare sådan går rundt og ser lidt af byen. Kan jeg godt mærke, at vi er kommet lidt længere ind. For eksempel, der er power herovre, så skal vi selvfølgelig se, om vi kan få nogle syge tilbud på et eller andet hjernedødt. Men ja, det er rimelig køligt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, det kan man overhovedet ikke. Og selvfølgelig, når vi ånder, så kommer det der inden gang. Så skal vi lige inden gang ind. Få 500 rabat, hvis du glemmer at spørge dig om trykket. Tryghedstavle. Så får vi simpelthen 500 kroner rabat. Lad os gå ind og se, om vi kan 500 kroner rabat. Nej, det er en mandom. Har vi lige en mandomfest her midt på vejen, venner? Nej, ja. Sådan en pave-test. Ja, ja. Han skal kæmpe for at blive pave. Så venner, så er vi simpelthen klar til turneringen. Den skal starte inden for så længe. Vi har simpelthen bare ligget på vores... I vores kahyt, sådan set siden vi kom hjem fra Oslo af, eller ind fra Oslo selvfølgelig. Det var, vi fik bare set en masse butikker og fik prøvet en masse tøj på ham. Altså, det var da helt vildt. Så lige nu, så føler jeg selv, jeg føler mig lidt klar. Du har sovet sådan lidt meget, og jeg ligger og slapper ret meget af. Jeg har bare siddet og ventet, for at vi kunne komme i gang. Så vi har et lige om lidt, så skal vi til at brief, og så skulle vi gerne komme hurtigst muligt i gang efter. Så venner, så skal vi til at spille vores første kamp i gruppen her, og det er mod dig, Jakob. Jakob, ja. Og det bliver spændende at se, om du vinder. Det gør det. Jeg havde en god dag i går. Det kan man sige. Han vandt B-finalen. Han tabte desværre 1-0. Så det bliver sandsynligvis ikke en let kamp, så jeg vil bare sige held og lykke i hvert fald til at starte med. Tak for det. Så får vi se, hvad der sker. God kamp. Så venner, så er vores første kamp færdig fra begge af os. Der grund til, at I ikke kunne få nogle clips, var fordi vi spillede på samme tid, så han har filmet. Han skal i hvert fald filme nogle af mine kampe. Så vidt muligt, hvis han har tid, selvfølgelig. Det gjorde han også i går, men som sagt blev det alt sammen slettet. Så det var rigtig, rigtig træls. Så jeg vandt 3-1, og du vandt 1-0. Ja. Hvordan synes du, var det en god modstand? Hvem har du spillet med? Var han der, du spillede med i går? Christoffer, sagde han. Ja. Hvad har du spillet med i går? Ja. Han er god nok. Han slog en fra Sørby. Den gjorde 2 gange nu, 2 ud af 2. Så rigtig flot del. Tak. Så var det bare at vente til det vores tur igen. Vi har lidt soda water. Hvad skal du have? Cool. Good. Zero, eller hvad? Nej, coke. Okay. Ja, det var min glasse. Tak. Det er sgu da ikke så meget. What? No. Dårlig vej! Nej. Skal vi herover? Jeg bare tryk igen, så det bliver start. Jamen, du kan ikke komme noget nu. Nej, nu er der en skam. Åh, jeg kører hurtigt. Oosh, you need to be better than that. Ja, 2 minutter, det var ikke helt fremragende, hvis man skal slå 50 sekunder. Så er jeg simpelthen lige blevet færdig med min anden kamp, venner, og det var en, der trollede mig meget. Jeg tror hans... jeg kan lige fortælle. Berlin har lige scoret. Fået udlignet.
Men jeg har lige spillet, som sagt, og han, jeg tror, han var gerne ville i B-turneringen, virkede det til i hvert fald. Han valgte Elfenbenskysten, og han fik rødkort efter 3 minutter eller sådan noget. Så jeg vandt 6-1, sad bare chillet og lavede lidt skille, og vi sad bare og snakkede og hyggede. Så slet try hard, så 6-1 lidt mand, ja. Så står der 3-1 her, Madeline, som er lige over og, over coach ham venner. Så lad os komme nu. Nå, hans modstander skudt lige til 2-1, og det var ham, jeg spillede mod første gang i går. Og jeg tror, jeg vandt 5-1 over ham eller sådan noget. Så det er ikke så godt. Så tag sammen, Madeline. Kom nu. Man er lidt i tvivl om, I danser, eller hvad I laver? Vi danser. Okay. Det er god dans. Det kan godt være, det ligner også lidt at spille bowling eller sådan noget. Okay. Men mand, jeg bare ikke kan slå. Ligegyldigt, hvad der skal ske. Det var to tæt kampe. Så vinder, så fordi så kan vi gå over til noget, vi kan finde ud af. Og det skulle gerne være, Just Dance. Så vi skal stå her. Hvilken sang skal vi vælge? Hvordan gør vi? Det er ham, der styrer dig. Lige vælge sang. Det gider jeg. Den er Pandaen. Ja, Pandaen. Okay, hvad er det, vi skal have nu? Der er ikke noget sang eller noget. Det er det cool, det der. Hvem vinder? Fuck, det gør jeg. Anden plads. Ej, du er sindssygt. Se, jeg kan ikke slå med noget. Okay. Sådan kampen, gutter. Tak for jer. Det var Dans med Crack. Så venner, så skal vi simpelthen til at have noget frokost, men buffeten er først om et kvarter, så derfor sætter vi os lige ned i det her mega fede sted. Kan man godt kalde det. Jeg kan i hvert fald lige vise jer, der ser rimelig decent ud. Der er lige sådan en der er hele jorden lige nede der. Oj, åh, har jeg ikke set dig før? Nej. Hej. Okay, fair nok. Nå, så er vi bare her i kvarter. Kan jeg lige få lidt hurtig rundvisning her? Dernede af. Har jeg absolut ingen idé om, hvad der sker. Dernede har jeg faktisk absolut ingen idé om, hvad der sker i en restaurant. Så fint. Vi er begge to videre. Ja, det er vi selvfølgelig. Vi er begge to gået videre. Du har fået 10 point. Ja. Og jeg har fået 10 point. Så vi er videre som et af begge to. Og nu skal vi bare ikke spise for meget. Så vi får ind i maven og stadig at spise, så vi ikke er sultne. Og så forhåbentlig kan vi lige... Jeg skal i hvert fald længere end i går, det mener jeg. Der er fire. Tre eller fire, jeg ikke vil møde. Ja, det er lidt pille, jeg ikke møder længere end dig i går faktisk. Ja, jeg er helt nede med det. Okay. Men i hvert fald, venner. Vi skal vente bare på frokost nu, så... Så vinder sig jeg simpelthen spillet den første knockout-kamp, og jeg vinder simpelthen 2-1 over Mads Drak, som er også redaktør for Sportsgaming, men han har også han har et rigtig, rigtig, rigtig højt topniveau, har også nogle rangliste point, og han er i hvert fald top 50, eller har i hvert fald været top 50 i Danmark. Så ham slog vi ud 2-1, rigtig, rigtig lækkert. Det var en virkelig ping-pong-kamp, alt fløj frem og tilbage, vi er helt samme spillestil. Nu skal jeg simpelthen spille, det må være en 8. finale mod mesteren her, hvad hedder det? Det er i orden. Der skal spille mod, og du fik et free win i sidste kamp. Ja. Så det er også din første knockout-kamp. Ja. Jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Ja. Skal jeg komme back? Jeg møder hele tiden nogle gode. Hvorfor mig? Hvorfor mig? Så skal vi møde hinanden. Ja. Vi skal simpelthen møde hinanden, venner. I en kvartfinale. Hvilket betyder, at vinderen er også er sikker på at komme op og spille på sengen. Nej, det er sgu da rigtigt. Det havde jeg ikke engang tænkt over. Så jeg vil altså, rigtig, det er fint nok, at vi møder hinanden på den måde. Så, så er der en af os, der kommer præcis, der. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne vinde. Det er selvfølgelig sikkert også. Jeg giver ham. Det er tak, tak. Det forventer jeg faktisk også af dig, når jeg har taget dig med. Ja, ja. Så jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg er så lidt nervøs, men sådan det er sgu. Så lurer mig ikke, om det bliver en god kamp. Lurer mig. Så det får vi at se. Yeah.
resultatet. Jeg vinder 1-0. Vi kan lige finde mål. Skal vi finde mål? Vi kan se målet her. Så på hjørne. Direkte på hjørne. Så det, der gik den ikke længere? Nej, det gjorde den ikke. En virkelig tæt kamp. Jeg vil sige, det jeg har sgu gjort det godt. Tak. Jeg har gjort det meget bedre, end jeg havde forventet. Hvad tænker du så angående FIFA-turneringen? Er det noget, vi ser dig igen til? Jamen, nu har jeg jo fået ranglisten point, så det tror jeg da. Det er fandme, glad for det, at du har klaret det så godt også. Fordi ja. Den dag, jeg prøvede at hive pace med dig, det er så godt. Det var lige en sandwich for meget, altså. Nå, så skal vi mod Rolandsen. Hvis jeg har set min Bilka-blog, så er det hans skyld, at jeg ikke vandt hele stævnet. Så hvordan endte den her gang? Tour igen. Til mig. Lige præcis. Han kan den allerede, venner. Nå, vi ses lige lidt. Jeg må ikke slå på en, der ligger nede. Jeg skal lige med 5-0. High five, bro. Tænk på et nummer, og du får lige 5 sekunder ekstra til at lige have tyk på det.
og så lige om lidt siger vi det, så åbner vi bogen. Kan vi sige det? Nu kommer nummeret! 37. Yes! Der er ikke nogen der, tror jeg, går ud fra, at I er helt på sin fælde, nummer det er. Det er mig. Christian Lillebæk! Og så skal vi lige give en stor dreng til den store. Det er Danny. Så vender vi lige præcis gået ud. Hvad? Til højre måske. Nej, det kan vi sgu da heller ikke, det kan vi da se. Hvorfor? Nå. Ja. Det er jo heller ikke her. Nej, det er det. Jo, det er jo derovre. Nej. Så skal du bare gå til højre. Nå, venner, vi er, som I kan se, på vej ud. Det er udgang det her, og det han koger rimelig meget. Det han koger sådan rimelig meget. Han sagde, vi kan ikke komme ud der. Jo, vi skal måske bare lige gå til højre lige. Jeg tager det bare. Du er bare mærkelig, du er. Men ja, skidtet som sagt forlader vi nu, og så er det bare hjem af. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak for disse medvenner. Jeg er tilfreds med min tredje plads, og det hele er alt det, jeg har set. Og det har været en super fed tur, det var helt klart noget, jeg godt kunne finde på at tage på igen på et tidspunkt. Så som i hvert fald til sidst her, tusind tak fordi I så med. Husk at smide videoen like, hvis I gerne vil se flere med her. Og selvfølgelig subscribe til min kanal, hvis I vil se mere som mig. Og så tror jeg ellers ikke, vi er mere for den her gang. Det bliver meget mørkt nu. Og så ses vi ellers ved. Okay.